Halløj. Ja, halløj. Vi vil fortælle om de forskellige ting, keywords. Ja, keywords i Magic. Sidste gang så spillede vi jo et spil, hvor det var, vi forklarede alle mulige regler i forhold til, mens det var, vi spillede. Og sagde, hvad nogle af tingene gjorde. Men det er ikke sikkert, at alle kan huske det. Så, nu kan vi bare forklare alle mulige. Så vores første, det er en, der hedder Escalate. Ja. Så man kan se toppen, hvis man kan gøre det udsløret. Jeg tror godt, man kan se det. Men man kan se, at den koster 1 grøn for at bruge. Og når du escalator, så er det, at du... Altså, i hvert fald på den her, der koster den 1 grøn mere. Det kan koste alt muligt random noget. Men når du betaler det ekstra oven i, hvad den allerede koster, så kan du vælge flere af de her valg, der er på. Som er de der sorte prikker, der er lige her. Og hvis du ikke gør det, så kan du bare vælge en. Så har vi First Strike og Lifelink her på. Så First Strike, det er... First Strike bare. Det er sådan... Tænk på mig og Silas kæmper mod hinanden. Jeg har First Strike, det har han ikke. Jeg slår før ham, men så slår jeg dog ikke direkte også i attack phase. Kan man sige. Og vil du sige, hvad Lifelink gør? Lifelink det gør sådan så, at når man slår på nogen, så giver man jo skade til dem. Og så i stedet for også kun at give skade, så får man også selv liv. Ja, så den mængde skade, du giver, så meget liv får du. Ja. Så den her har tab. Den har en tab ability, og så har den også vigilance. Og vigilance gør, når den angriber... Der er lige en kat, der er gammel i den, så det kan Silas lige gøre. Vigilance gør, når den angriber, så tappes den ikke af det. Og tab det... Den har en tab ability. Jeg kan tabe den, så få en true grå mana. Der er forskel på normal grå og true grå. True grå kan du kun få, hvis det er, at du tapper noget, der tappes for true grå, eller noget, der tappes for direkte grå. Ja, det er sådan set, hvad true grå gør. Men ellers har den en tap ability og vigilance, vil jeg lige have forklaret. Okay. Så er den her. Den kan du læse. Så den har Unearth. Er du okay? Ja. Den er Unearth. Den er Unearth for 1 rød. Du kan lige læse, hvad det gør. Unearth, return this card from your graveyard to the battlefield in haste, exile in the beginning. Så du kan sådan få den tilbage til battlefieldet med haste. Så i slutningen af din tur, så dør den og bliver exiled helt ved spillet. Ja. Og haste, det skal vi nok komme til senere. Og der står også, at man kan kun unearth som en sorcery. Og sorcery, det er, at du kan lægge den kun i dine main phases. Og instance, det er, at du kan lægge den når som helst. Så har vi den her, der siger Hexproof og Indestructible. Ja. Du kan starte med at sige, hvad Hexproofen gør. Hexproofen, den gør sådan så, at man ikke kan target den creature med et spil. Så man kan ikke sådan smide en formular på det dyr. For eksempel, hvis jeg nu vil bruge den her. Hvis nu du havde givet... det skal være en target creature, men hvis nu den havde en destroy target creature på sig, det har den ikke. Den har destroy target artifact eller enchantment. Men hvis nu den havde et creature, så kunne jeg bruge den der, og så kunne jeg ikke target den med det. Mm-hmm. Så skal jeg dog gøre det på en anden. Indestructible, det er basically bare udødeligt. Ja. Det kan ikke dø af at tage skade eller blive destroyed. Den kan kun ryge ud med at blive exiled. Og exiled, det er, at den ryger. Den ryger ned i din graveyard bare væk i stedet. Næsten helt udspillet. Den har Emerge. Så den har Emerge for 7 mana. Men du må kaste den her spil med at sacrifice a creature, og så betale Emerge-kosten, som er reduced af den creatures converted mana cost. Så hvis nu jeg sacrificer en 5/5 for 5 mana, og fordi Immersion koster 7, så vil den kun koste 2 mana at lægge. Så det er pænt nice. Ja, Men det kan også være dårligt at sacrifice en 5/5'er. Ja. Så er vi kommet til Flying Double Strike Vigilance. I ved hvad Vigilance gør? Det er, at den ikke tabes, når den angriber. Flying, det er, at den kun kan... Tænk på, at... Den flyver over de normale creatures. Den flyver over alt. Den flyver over alt.
Og hvis der er andre ting, der er flying, kan det godt blokere det. Og det samme med reach, men intet andet kan blokere det. Og så double strike. Det er ligesom first strike. Bare du også slår til os. Bare du også slår i så er det så det er som om, at jeg slår, og så slår vi begge to. Det er sådan set, hvad double strike gør. Flash, det er at du må kaste den når som helst. Så normalt vil du kun kaste creatures med sorcery speed, hvilket er, at du kun må kaste med din tur. I din main phase. Så må du kaste dem. Men en flash gør så du kan kaste dem når som helst. Ja. Så du kan kaste dem ligesom instance. Så har vi en 0-4 Defender. Og Defender gør, den kan ikke angribe, og den kan kun blokere. Ja, du kan I se. Men så kan den gøre noget mere end bare. Ja, for eksempel man kan tabe den her attack en creature for menace og haste on turn of turn. Menace kommer vi også til senere. Så har vi Expand 4. Det er sådan, at man betaler 4 mana, og så sker der det, der hedder Expand 4. Ja, du skal bruge de 4 totale mana af at kaste spells som er, den tur. Som er alt andet end land. Ja, og har vi haft Trample endnu? Ja. Men for eksempel den her, når jeg spender 4 på den her, så får den... Ja, der. Det var Trample. Så er det... Nej, det har vi ikke. Vi har ikke sagt det. Nå. Ja, men så for eksempel den her, den får +2/+1 on turn of turn. Så i stedet for det er en 4/5, bliver det en 6/6 on turn of turn. Og den er også trample, og trample giver skade igennem creature, hvis der er nok skade. Så nu er den jo en 4/5'er. Hvis du så expander 4 for, så er det en 6/6'er. Så hvis din modstander blokerer noget, der er 5 i liv, så går der stadig en skade igennem til modstanderen. Ja. Så er vi kommet til noget menace. Og death touch. Ja. Så menace, det er, at den skal blive blokeret af 2 eller flere creatures. Normalt kan du blokere, hvis nu jeg angreb Silas med en 10-10, og han kunne blokere med en 1, der ville ske intet. Men hvis han havde menace, og han kun havde et creature, så ville han ikke kunne blokere den. Men hvis den 1 så havde death touch, så ville han sige 10-10 stadig dø. Fordi ja, uanset hvor meget, det er som... Uanset hvor meget skade den giver til det creature, så dør det. Uanset hvad. Ja, det er sådan... Det kan være en uendelig, og så blokerer du den med en 1, og så dør den. Ja. Altså, det er en 1, men dør selvfølgelig også. Så dør han så også. Ja. Så siger du den næste, der er kun én ting, vi ikke har haft på den. Haste. Det er at haste den her. Ja, den her herover. Og så det den gør, det er at normalt så kommer der ind med det, der hedder Summoning Sickness. Så den kan ikke angribe. Så den kan ikke angribe eller tabes eller et eller andet. Og tabes, det gør sådan, så man kan gøre noget med tab. Ja. Og haste, det gør sådan, så at du gerne må tabe den og angribe med den og sådan noget. Ja. Og den her, den bruger normalt grå for at lægge den, og så også en hvid og en rød. Og hvid mana kan du kun få for ting, der tabes for hvid, eller en plains. Og rød, det er en mountain, eller ting, der tabes for rød mana. Så har vi The Void, hvilket står på kortene, men vi vil tage det med, fordi at det er sjovt. The Void gør sådan så, at normalt så der er nogen, der siger, at man kan give protection, som gør sådan så, at de kan blive targeted af spells. Ja, eller protection from blue. Og så hvis det er, at nu har en blå spell, som dog også har The Void, så kan jeg stadig bruge den. Fordi The Void gør sådan så, at det ikke har nogen farve. Ja. Det er som at sige, at jeg ligger et grå creature. Og den har brug for en sort for at kaste, og en hvid og grå. Grå, det kan du bare få at tabe hvilket som helst land. Og sort kan du få for at tabe swarms, eller nogle land, eller creatures, der tabes for sort mana. Så har vi Ward. Ja, Ward, det er... Den her har Ward 1. Og Ward, det gør, at når det er, at... Hvis du skal takke den med en spell, eller ability, så skal du betale en ekstra grå mana, for at det er, at den faktisk kan virke mod den. Ja, der er også nogle andre wards, som for eksempel Sacrifice a Creature, eller Discard a Card. Eller Ward 2. Altså, der er Ward 4. Vi har glemt noget. Ja. Offspring. Og Kicker. Nå, det kan vi bare fortælle. Så har vi en Reach og Cycling. Reach, det gør sådan så, at igen, man kan blokere flying. Ja, du kan blokere creatures som flying. Og Cycling gør sådan så, at det står også på kortene, men det gør sådan så, at man kan discard den, og så trække et nyt kort. Ja. Nå, siden vi lige har glemt nogle kort, så kan vi bare lige sige dem her.
offspring, det gør, at hvis nu jeg ligger en 3-3, det er lige snart jeg har vist en offspring i mit. Jeg har en offspring der, det er jeg ret sikker på. Jeg kan lige finde den. Har du en kigger i det her? Jeg tror ikke, jeg har nogen kigger. Nå, men kigger det gør sådan, så man kan betale ekstra for at smide den, og så sker der sådan noget ekstra. Jeg har faktisk en kigger i det her. Så skal jeg. Ja. Hvis jeg lige hurtigt finder min offspring, så ja, der. Det her, den har offspring for 2. Og offspring, det gør, at du må betale en ekstra 2 grå, så med den her i hvert fald. Så er der nogle andre, hvis du skal betale noget andet for. Men så får du en kopi af den. Og det kan for eksempel være godt, hvis nu det gør et eller andet sådan, når creature kommer ind, de 3 skade til en player, medmindre de sacrifice a creature eller discarder et kort. Det er der også et creature, der gør. Den har offspring for 3. Og så får du en kopi af den, så du får 2 af dem. Det er pænt godt. Så er den her med kigger. I kan se, at den koster 2 grå, og så en 20 grå. Ja. Så vi så lader hvad. Og så gør den sådan, så hvis den her var kick, så kommer den ind med 2 bibliotek counters, og trample counter, og med haste. Ja. Så det er meget godt. Ja. Vi har glemt at snakke om finality counter. Det er der også noget, der er. Ja, men det er jo ikke sådan. Det er ikke noget, der direkte kommer på nogle ting. Men du kan godt lægge nogle spells, som siger, return target creature from a graveyard to your battlefield, it enters the battlefield with a finality counter on it. Og det betyder, at den kommer ind for din graveyard på battlefieldet, og så når den dør næste gang, så bliver den exiled i stedet for at komme i graveyarden. Ja, det er sådan set de mest vigtige af dem, vi direkte kunne tænke over. Mm-hmm. Så det var sådan set det. Ja. Farvel.